Dagens Qigong øvelse hedder Horse Stand Cloud Hands. Der findes mange forskellige variationer af den her øvelse. I dag får du den her variation, hvor vi har primært fokus på at arbejde med fordøjelsessystemet, de indre organer og med lænden. Fordi vi laver det på den måde, som vi gør her i dag, hvor hoften den står stille, og vi kun bevæger os i overkroppen, så får vi endnu mere fat i fordøjelsessystemet. Vi får endnu mere fat i det her, de indre organer, fordi hvis vi tager hoften med på den måde her, så sker der ikke noget herinde. Så ideen er, at hoften står stille, og vi vrider i det her. Så når vi gør det her, så arbejder vi lidt med det, vi kalder Karklus-princippet. Det vil sige, at vi går ind og vrider i de indre organer, i musklerne. Vi trækker i det her, og så slipper vi igen. Så vi arbejder hele tiden med core-området. Så en super vigtig øvelse for lænden. Se, der er 3 øvelser, som jeg primært vil fokusere på med lænden. Og der har vi jo den her øvelse, Painting a Rainbow, og så den her øvelse, Horse Stand Cloud Hands, og så tager vi fat i en tredje øvelse på en af de andre videoer. Men i dag har vi fat i Horse Stand Cloud Hands. Horse Stand Cloud Hands. Kom ud i dobbelt skulderbredde. Få lige vægt. Vend venstre hånd. Hold fladen ind mod dig selv og drej kroppen. Sørg for at hoften står stille, og du drejer i taljen. Øverste hånd, skulderhøjde. Træk den igennem. Nederste hold følger kroppens bevægelse. Så det er hele tiden kroppen, der drejer armene fra side til side. Og så husk, at hoften skal stå helt stille, og ryggen skal være lodret. Det der er vigtigt her, cirka dobbelt skulderbredde mellem hælene, tæerne peger lidt ud til siden. Og så når du synker ned, så sørg for at knæene er samme retning som fødderne. Og så skal hoften stå stille. Igen arbejder vi med det her med Karklus-princippet, og hvis hoften følger med, så får du ikke den effekt inde i et mave-tarmsystem og organerne, den der indre massage. Desuden det er, at hvis hoften følger med, så begynder du også at vride i knæene. Så sørg for, at knæene står stille, hoften står stille, og så du vrider i taljen. Så du drejer overkroppen, og det er overkroppen, der drejer armene fra side til side. Så øverste hånd, skulderhøjde, tyngde i albuen, sådan her. Så armen, uanset om du er drejet fra den ene eller anden side, så må hånden ikke krydse centerlinjen. Fordi så begynder vi at lukke af heroppe. Godt, så når jeg drejer over her, så armen kommer op her, der, så den ikke krydser centerlinjen. Den er herover, der. Det jeg ser mange gange, det er, at man kommer helt derind, og så går på tværs her, ikke? Det vil sige, at man kommer den vej ind, og her så lukker du altså af og begrænser energistrømmen. Så hold den derude, så der stadigvæk er rundt og åben her. Så nederste hånd, sænk den, så den kommer herned, følger med op. Der. Så
Sådan. Så en øvelse, der siger sig selv igen her. Vi står nede i knæ, og det er jo lidt forskelligt, om du vil herned, eller du vil herop. Sådan det her. Men start med at udfordre dig selv. Kom godt ned i knæ, stå så længe du kan. Og så eventuelt, når du bliver træt, så kommer du lige lidt op, og så ned igen. Jo længere du bliver stående dernede, jo stærkere bliver du i benene, jo bedre fundament får du. Så super god for benene. Godt for mave-tarmsystem, fordøjelsessystem, fordi vi står og vrider her. Og så er det en super god øvelse for skuldre og arme, når vi står og drejer her. Når vi så også står, når hoften er stille, og vi står og drejer overkroppen, så er det også en super god øvelse for ryggen, og specielt lænden, når vi arbejder med det nederste her, så vi får strukket og styrket ryggen. Godt. Så det, der er vigtigt her, det er, som sagt, sørg for, at knæene bliver derude, sørg for, at hoften står stille. Ikke? Og sørg for, at armene her ikke krydser her, men er her, så hånden ikke krydser din centerlinje. Så kommer op her. Roter armen. Den anden kommer op. Og så roterer, så vender vi. I det vi bytter om her, så vender vi hænderne. Der. Og så kom godt ned i knæ. Hovedet følger kroppen hele vejen. Så ikke noget med at dreje hovedet fra side til side. Det er kroppen, der drejer hovedet. Det var øvelsen Horse Stand Cloud Hands. Kunne du lide dagens video, så husk at klikke på like hernede under videoen. Eventuelt smid en kommentar. Vi kunne rigtig godt tænke os at vide, hvad du bedst kunne lide ved denne her video. Og så husk at abonnere, så du får besked næste gang, der kommer video op. God træning.